de gav bare sådan en lille vinkum. Hej, jeg kommer fra Sønderborg, hedder Martin, og jeg synes, at det er... Jamen, jeg havde faktisk en sidst, jeg fik også at det er uheldigt, at vi har en justitsminister, Brian Mikkelsen, som ikke har forstået et meget kun lægende princip, det hedder retssikkerhed. Kom væk, gerne ud. Tak.